Der var jo så nogen, der tager billeder af fantastisk svær. Nå ja. Der var ikke mange minutter, men det kan sidde. Din far har måske fortalt, at edderkopper kommer over og bider af armen, og så falder armen af. Og så, jeg tror ikke, det er på den måde, det sker. Det var internet, men... En gang den menneskelige skraldspand på vores plads. Hvad er det grønne lidt? Jeppe, nu skal du se det. Ej, for sæt. Hvad er det, når? Det er der ved, så jeg kan det her med mere. Ej, er den ikke blevet brændt? Jeg har da været 3 gange. Men jeg flytter det. Jeg spiste bare. Det er meget uden lavfyr. Jeg tror, det kommer til at smage godt. Kom nu. Jeppe. Så er det tæt på. Så kan du godt gå i gang i de 1200 billeder i sekundet der. Ja, man kan godt lide, den er lige nu kigger den under lavbroen nu. Den under lavbroen. Nu er den væk. Nu. Det er nu. Nu er det der. Kom så. Se, hvor grønt det er, børn. Jeg kan ikke se noget. Jeg tror, hvis man ser grønt, så er det komplementært. Må jeg bede om en kiks? Ja? Må jeg bede om en kiks? Eller 2? Fake. Ja. Ja, den slår der igen. Og så filmer jeg min egen fantastiske aflevering. Du har aldrig gået til fodbold, vel? Han blev forvirret, kan du ikke det? Kan du aflevere den til i morgen, for vi skal lige se lidt driblerier. Ja. Nogle lækkerier. Det overser også. Og rundt lige tilbage igen. Er der åben mål? Og så var der det er noget mor. Nu var Jeppe jo Prøv munden for. Hvad er der? Jamen, jeg tror først, vi spiller om lidt. Hvorfor? Så er jeg klar! Jamen, det er sjovt. Hvem ikke de der? Ej, hvad siger du? Den har vi fået stykker. Jeg tror, den er nede at gå i stykker. Hvorfor må jeg se? Ej, nu ser vi. Ej, prøv at se. Prøv at se, Fanny. Nej, det er da dig, der er det. Det er ikke tryk så hårdt. Den skal åbne. Og nu ser vi. Du kommer du ikke fortælle mig, at det der er bedre?
Flot. Stop, du behøver ikke mine fantastiske evner, vel? Jo. Nej, far. Nej, vi skal ud i cykel. Det er et spørgsmål, hvis vi rammer den, så kan vi alle Hvis de siger det, så skal jeg sætte ned i køleskabet. Lidt, Jacob. Jacob, du må godt være med. Du må bare bryde. Du skal ikke tilbage til basen. Hvad er det for Du skal bag køen, Jacob. Du skal bag køen. Bag køen. Er den? Det er min, den der. Ej, jeg skal have mine sko af. Hvad er der problemet? Vi skal lukke. Også. Er det kendt, her? Nej. Hop, fuck, det sad på fødder. Så er vi færdige. Vi mangler armene. Jeg henter lige mor, så hun kan sige det. Første og sidste gang i dit liv. Det er din yndlings. Mathilde, kan du også lave den her arm? Ved din krop. Far, prøv også at filme hele dagen. Ja. Den er taget lidt på. Og jeg tror noget, der kommer i sand nede i mine underhylder. Ikke op på mine brystkasser. Så styrer du selv, hvad du vil. Det er jo også det, når vi besøger farmor og farfar. Der er jo også 500 familier, så skulle vi ikke... Vi vil gerne derop og se det vandfald i hvert fald, ikke? Så der blev vi så enige om, der kunne vi ikke finde noget, der passede os. Hvad er det? Undervandskamera nu? Skal du ud og bade, Jeppe? Ja, jeg glæder mig så meget. Jeg bliver da nødt til at i hvert fald få lidt vand på futterne. Skal Jacob det med ud? Hvad er temperaturen på det tidspunkt? Jamen, Det går fint. Var det en, Mille, var det en Siberian Husky? Ellers så går jeg Ellers var det en hvad? Alaskan. Man kan sige, at at dollaren er stigende i øjeblikket. Voldsomt lige stigende. fra at vi begyndte, nu vil vi til New York, så er dollarkursen gået. Det var Så vi har altid været heldige, når vi handler. Ja, har vi det også. Ja, det var sådan noget 54 i oktober, så det var før, Så slukker vi bare igen. Ja, ja. på et tidspunkt. Så skal der ske et eller andet. Men Nu lægger det i det her rum. Kig på mig og lad os mødes. Ja. Forsoning! Ja, forsoning! Gerne! Det lugter lidt af blomster. Hvis der har været noget, så undskyld ikke. Hvis du kunne... Ja, det er godt. Var det ikke dejligt, mor? Ja, hvad med resten omkring bordet? Jeppe, kom så din tur. Det er noget, jeg undskyld. Det er som regel Jeppe, det går ud over. Jeg ved ikke, hvorfor han skal undskylde. Jeg kan gå ned i havnen og finde nogen, der siger undskyld. Jeg har det pænt, og jeg er blevet mobbet hele mit liv. Jeg mente, at han skulle sige undskyld til dig. 46. Nej, du er kun bare 30, din lille unge. Ja, jeg føler mig sådan.